Hej, mit navn. Det er Vicky Bundehauge. Jeg står her foran Langelands Efterskole, som de sidste 3 uger har været ramt af lockout. I dag vil vi tage et kig ind bag facaden og se, hvor store konsekvenser det har voldt både elever og lærere. Hvordan har lockouten påvirket jer som elever? Det er meget anderledes. Hej, jeg står her foran indgangen til Nordlyset, som er en af gangene her på efterskolen. Nu skal vi da se, om vi kan finde nogle elever, som vi kan snakke lidt med. Goddag, må jeg spørge jer om et spørgsmål? Hvad er jeres? Der kan man så konkludere, at det blandt andet er en af effekterne af lockouten her. Hallo, prøv lige at høre. Der er 3 personer på skolen, der har fået en depression og ikke er her mere, fordi der er lockout. Jeg står her i opholdsstuen på Langelands Efterskole, og jeg kan fornemme en lidt trykket stemning. Works control stipulates if we do our job properly, there'll be no mistakes. No, I hate them and I simply can't wait to bring them down. I'll cut the wires and erase all the tapes. Create a task force of maintenance pain. Now I hate them and their corporate gains will bring them down. Død over Erik Nielsen. Der er ingen penge til noget mad. Og vi savner lærerne. Folk er nok blevet lidt mærkelige her. Nu kan vi så konkludere på, hvad vi har set her på Langelands Efterskole. Og det vi har set, det er jo simpelthen de her meget... Ja, det var nok her fra Langelands Efterskole. Tilbage til dig i studiet.